Jeg vil lige hænge den her maleriet op, og den hedder Find mig. Man skal lige finde hinanden i det her maleri. Så dejligt. Så den hænger nogenlunde. Den er lidt for lav. Siden begyndelsen af oktober har Suchholder haft sine kunstværker udstillet på Aabenraa Sygehus. Hvorfor arbejder du med kunst? Det er fordi, jeg kan lide det, og det kommer fra hjertet. Ja. Og hvis man føler og kan mærke det, så skal man bare prøve at gøre det. Man skal ikke holde sig tilbage. Det er vigtigt. Simpelthen noget, der bare kommer indfra, Ja. og det kommer bare ud i din hånd, og så bliver det til billeder. Simpelthen. Så dejligt er det. Ja. Det er det. Hvad fik dig i gang med at arbejde med kunst? Det er noget, jeg har altid kunne lide, mens jeg har været lille. Og det er noget med, at jeg har nogle ting inde i mit hjerte, og mine tanker, som det skal ud. Det er fordi, jeg vil så gerne at give en lille historie, som ligesom en digter, fordi jeg kan hverken skrive eller læse, men jeg har fået sådan en flot gave, at jeg kan male, og derfor jeg vil så gerne vise og fortælle igennem min kunst. Ja. Det mennesker, som det kan lide, nogle forskellige motiver og nogle forskellige glæder, som jeg oplever og vil så gerne få dem til at føle det samme, hvis de kan lide det. Derfor. Du kommunikerer med din kunst? Ja. Her har jeg lavet et lille motiv, og jeg har brugt noget af natur, af træ, hvor jeg har fundet rundt omkring, og så skånet og tilpasset. Og så jeg vil fortælle, at hver en mor vil altid gøre det bedste for at beskytte hendes børn, ligesom den her fugl vil bære hele jordkloden for at beskytte hendes unger. Og derfor, der er selvfølgelig mange problemer i det her verden, men uanset hvis det kommer noget og vedrører hendes børn eller hendes unger, vil altid slå fra og så give det bedste og bevare og beskytte dem. Ja, jeg vil skynde mig at sige, at vi skal tage det stille og roligt som den her lille skildpadde. Og derfor mener jeg, at vi skal nok nå målet. Alligevel det går lidt langsomt, men målet kan vi altid nå det frem. Er der nogle ting, du særligt fokuserer på, som du særligt ønsker at formidle igennem din kunst? Det gør jeg helt sikkert. Det er fred. Fred? Ja, fred og ro, fordi uanset hvad det sker i det verden i dag, og hvad vi siger i tv og i alle de aviser og alt muligt melder, eller det får vi, så er det altid fred og ro. Vi skal bare finde det, og vi skal gå hen og finde lykken i sig selv, og så have det stille og roligt, og så håber vi på det næste dag, det bliver bedre. Og så jeg vil skynde mig at sige, at det her lavet af naturtræ, hvor børnene det må godt røre ved dem, og så der en fjer og sætte dem tilbage, og så løfte en fugl, eller gynger selve ørnen, som jeg vil fortolke det som far. Han parat også til at bære med hans kløer hele jordkloden, igen for at beskytte. Det er far og mor, det drejer sig om, og deres børn for at bevare deres familie og have det bedste af det hele. Kan vi have en god familie, så kan vi have en god nabo og en god samfund, og en god by og en god samfund og et godt land. Det er det, jeg prøver. Og så er der sådan noget træ, og er der sådan et drømmetræ hernede, hvor den lille figur, barnet han sover, og så der han drømmer om de små fugle, der sidder i fred og ro. Og så han siger, hvorfor kan jeg heller ikke få den der fred og ro i mit verden og mit tilværelse.
Værkerne sprudler af livsglæde og eksploderer i et væld af detaljer. Tag børnene ved hånden og smut omkring Aabenraa Sygehus. Udstillingen er åben til den 1. december.